Hej og velkommen til Bakke MC sæson 2014. Jeg vil lige starte med at gennemgå nogle af de ting, som jeg synes er vigtige, man skal kontrollere, inden man er klar til at køre ud her til foråret. Der er jo nok nogen, der vil opleve startproblemer i år, fordi at man måske ikke har fået vedligeholdt sit batteri med en vedligeholdelseslader. Man kan sige, at det gode ved, at jeg selv står med det her, det er jo dejligt, at jeg har kontakten direkte med kunderne, fordi at, der er ingen værkfører, som noget bliver misforstået ved. Altså, det er mig, man får fat i, uanset om man skal bruge reservedele, eller man skal have lavet noget på sin cykel, eller man bare generelt har et spørgsmål til et eller andet omkring sin cykel. Jamen, en af de ting, der også er vigtigt, inden man starter med at komme ud og køre, det er at få fyldt luft i dækken. Fordi uanset om de er nye eller gamle, så taber de altså luft. Så sørg lige for at få tjekket det, inden du starter med den. Det er jo fedt at være i et hus, hvor vi både har Suzuki-biler og motorcykler. For de hurtige, så har vi 20% rabat på dæk indtil 15. marts. Så ring eller kig forbi, så finder vi en god pris til dig.